Bam. Yeah. Ah, come on. Pas på over fra south, der var nogen derovre. Yes. Jeg mangler ammo. Dead silence i dag, for der var du. Yes. Consumer. Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Jeg prøver lige at tjekke den her hus. Ja, jeg kommer. Om den har. Der er mismines. Yes. Der oppe i huset, oppe ved 300 eller andet. Jeg så ham lige. Lige over det der mismines. Ej, hun er... Ja. Ah, fuck. Vent lidt. Oh, fuck. Oh, fuck. Hello. Ah, fucking tryhards. Storm. Oops. Ah. Hvor er du? Hvad for noget? Ej, bra. Ej, det er meget ting, hva'? Lige hurtigt repair armor. Yes. Hahaha, jeg elsker consumer. Yes. Jeg skal også lige consumer på nu. Jeg holder lige øje. Yes. De kæmper. Det var for 210. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Damn, vi skulle have haft en sensor der eller et eller andet. Der, 200, southwest, over ved den store sten. Yes. Jeg tror han er alene. Circle collapse imminent. Get to safety. Jeg er næsten sikker på, at der er nogen, der camper i det her hus her. Oops. Han skød ned mod 285. Han er nede i det der hø der. Okay. Nice. Jeg så ham lige. Dan Røg, southwest. Oops. Han... Hvor blev han af ham der? Nå. Hernede, south. Jeg blev skudt hårdt. Jeg blev også skudt hårdt. Neck call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Ej, jeg kom med. Jeg fik ham, mens jeg var flashed. First game. Jeg fik ham, mens jeg var flashed.
I'm down my bossy now. Boom. First game. Yes. Time to and bring. God, if he come in, she were fucking flashed. There. Oh,